Ja, så er vi tilbage igen her i hvert fald, og skal til at åbne Butas i hvert fald. Så lad os se, om vi er heldige den her gang, og se, om vi får nogle af dem, jeg gerne vil have fat i. Okay, hvad skal vi sige? Vand? Nej. Okay, lad os se så. Det var da en af de gode energi. Sådan der. Okay. Okay. Og så bliver det spændende. Der er en mere. Den så god ud oven i købet. Så lad os se. Hvad er de? Lad os se. Okay, det er en ekstra, så den skal have sin plastiklomme. Jeps. Okay, hvad skal vi sige? Elektricitet? Nej, det er vand. Okay. Der så ud. Flere den. Ja. Yes. Okay, hvad er det? Det er ikke noget særligt. Okay, hvad skal vi sige? Ja. Elektricitet? Nej, det var faktisk ikke. Og en kasse peger. Det var ikke noget særligt. Okay, hvad skal vi sige? Metal? Nej, det var det ikke.
det var ikke noget særligt. Okay, hvad skal vi sige her? Vand? Nej. Lad os se. Nice. Okay, hvad skal vi sige? Ild? Nej. Mere af dem. En mere af dem. Okay, hvad skal vi sige? Mørk? Nej. Okay. Det var ikke noget særligt. Okay, hvad skal vi sige? Vand? Nej.
Okay, hvad skal vi sige? Fighting? Nej. Hvad er det? Den sidste, det var så den her. Det var ikke noget særligt. Okay, hvad skal vi sige? Vand? Nej, det var dark. Nå, det var ikke noget særligt. Okay, hvad skal vi sige? Græs? Nej. Det var ikke noget særligt.